Hej YouTube og velkommen til Mester FIFA Hansen, /FIFA Hansen. Det her, det er et market crash hold, jeg har lavet, så og jeg har fået nogle flere coins siden sidste episode. Så vi starter heroppe i toppen med Remy, kostede 1600, ret god, 91 pace, 73 shooting, 71 passing, 74 dribbling, og 48 defending og 81 hitting. Det var Remy. Han er meget god, og han har spillet 4 kampe for mig og scoret 3 mål. Godt. Næste mand er Benteke himself. Han har et rigtig godt kort, selvom han kun er 79 rated. Det samme med Remy, han er også kun 79 rated. Han er købt for 1400, og han har 81 pace, 75 shooting, 60 passing, 75 dribbling, 48 defending og 81 i hitting. Han er også en rigtig god en, og han har nok 90 i styrke. Han spiller 4 kampe og scorer 5 mål. Og han er købt for 1400, og han har ikke nogen chemistry style. Og Remy, han har en chemistry style, men jeg købte ham med artist. Og hvis I ikke ved, hvad artist gør, så er det sådan her. Så gør det dribbling og passing. Så ja. Næste mand, det er Christian Eriksen. Christian Eriksen spillede 4 kampe og scorede 2 mål. Købte ham for 1800, og han er rigtig, rigtig god. Hans stats: 83 pace, 74 shooting, 83 passing, 84 dribbling, 55 defending og 52 hitting. Han har ikke så meget styrke, men han er rigtig god, og han har et 5-stjerne weak foot, som I kan... Nej, det kunne man vist ikke. Men han har en 5-stjerne weak foot, og det er ret godt. Så ja, videre. Her er Podolski. Podolski spillede 4 kampe, scorede 0 mål. Han spillede ikke så godt for mig, men han er ok, og han er ret billig. Købte ham for 1300, og hans stats er 81 pace, 87 shooting, 69 passing, 79 dribbling, 46 defending og 67 hitting. Faktisk en meget godt kort, en ret god, hvad kalder man det, langskytte. Og han er left foot, så ja, der er ikke så meget der. Næste spiller er Valencia. Han er meget god. Han har lagt op til nogle mål, eller han har lagt op til ret mange mål. Man kan bare ikke se det, hvis nok, men han har lagt op til ret mange mål. Så købte ham for 1400, han spillede 4 kampe, 0 mål, og hans stats er 87 pace, 68 shooting, 79 passing, 82 dribbling, 58 defending og 66 hitting. Han er faktisk meget, meget god, og især ved hans hurtighed også, det der med at han bare lige kan drible lidt, og så lægge den ind over. Så har vi nemlig de her to med 81 i hitting, begge to. Næste spiller Paulinho, også meget god spiller. Han har over 73 i alle stats, all around. Det er også meget godt. Jeg har haft ham i 4 kampe, og han kostede 3500. Som I kan se på de andre, der har ejet ham, så de spillet 55 kampe med ham i alt. Der har været 14 nejer. Og han har ikke scoret nogen mål. Det ser lidt mærkeligt ud, men det kan godt være rigtigt. Stats: 77 pace, 73 shooting, 76 passing, 78 dribbling, 78 defending og 81 hitting. Det er meget, meget godt kort, synes jeg selv. Så køb for 3500, og der er ikke så meget andet. Næste spiller er Gibbs. Gibbs, han er også meget god, ifølge mig. Så spiller 4 kampe, eller det har jeg med alle spillerne, så det behøver jeg ikke at sige. Scoret 0 mål. Købt for 1000, og hans stats er 84 pace, 58 shooting, 74 passing, 73 dribbling, 78 defending og 67 hitting. Han er faktisk meget god, når man skal op ad kanten, hvis Podolski han ikke lige er der. Næste spiller er Gary Cahill. En
Chelsea centerback. Han er købt for 1000 også, og har scoret 2 mål i 4 kampe. Og ja, hans stats: 73 pace, 56 shooting, 54 passing, 61 dribling, 80 defending og 83 hitting. Det er også meget godt, må man sige. Så næste spiller, Peter Cech. Han står sindssygt. Han står rigtig, rigtig godt. Købt for 7.800, men han er altså pengene værd. Det er han. Hvis du ikke lige har råd til Peter Cech, så kan du købe Joe Hart, men han er ikke lige så god ifølge mig. Jeg har prøvet ham, og det var ikke lige så godt. Eller det gik ikke lige så godt for mig. Men han har selvfølgelig ikke scoret nogen mål. Eller selvfølgelig, men det kunne han godt have gjort. Købt for 7.800. Hans stats er 85 diving, 82 handling, 74 kick, 85 reflex, 45 speed og 83 position. Han er ret god. Undskyld, fordi der hele tiden nogen, der ringer. Jonas Kabul. Sindssyg spiller. Spiller 4 kamp, 0 mål. Købt for 1.400. Og han er meget god. 78 pace, 86 shooting, 61 passing, 56 dribling, 80 defending og 83 hitting. Så, det er lige meget. Så mangler vi den sidste spiller, Mitchell Ricards, eller købt for 1.400. Han har nogle rigtig gode stats. 81 pace, 51 shooting, 69 passing, 72 dribling, 81 defending og 88 hitting. Og han har også 90 i styrke. Den samlede pris for det her hold er 23.000. Så det var bare lige alt for den her episode. Jeg skulle bare lige vise jer et hold til Mark Crash, hvis I nu har de der 20k. Så kan I bare skifte Peter Cech ud med Joe Hart, og så har I det her hold. Det er meget godt, og ja, hvis jeg skulle bedømme for 1 ud af 10, så vil jeg sige 8. På grund af, at der er nogen, der... Altså, det mangler lidt... det er meget pacehold, må man sige. Så der er nogen, der ikke lige spiller så godt nogle gange. Og Eriksen har ikke så meget styrke, og der er nogen, der ikke har det som Gibbs og sådan noget. Men tak fordi I så med, og hej hej.